Ja, velkommen til IA Behind the Scenes. Her der kan vi fortælle lidt om, hvordan vores elever de får så mange muskler og bliver så udholdende, efter de er begyndt på efterskolen. Der er mange, der siger, at vores elever det er bare maskiner, de kører bare derude. Så det er der simpelthen er hele hemmeligheden, det er. Vi starter med at give dem sådan en håndvægt her. Selvfølgelig ikke halvanden kilo til at starte med, det er det første, de har gået der i lang tid. Og så træner de simpelthen sådan en 3 timer hver morgen, og udover det, så er der også en hemmelig ingrediens, vi bruger, som vi putter i deres frokost. Og der skal ikke så meget til, vi skal bare lige have lidt. Og så kan man bare mærke, at allerede musklerne de vokser. Nu her, mine drenge her, de har også fået ramsøj og trænet, så de er bare så stærke. Ja, de er nemlig rigtig stærke. Nu skal I se her, hvad det så munder ud i. Helt op til himlen, kan I. Når man så har trænet i så lang tid, som jeg har, og får så mange ramsøj, så bliver man simpelthen så stærk, når man vælger træer. Nu skal I lige gå herover, fordi jeg kommer til at vælge træet, så I ikke får det i hovedet. Så er det bare det. Så bruger man bare alle de muskler, man har, og så... Så vælger man træet! Jeg vil godt vælge træet. Jeg skal nok spise lidt flere ramsløg, tror jeg. Ej, det er sgu...